Tidlig morgen, afgang for Skærup Marina. Lige nord for Skærupværket. Lillebælt er blankt. Og derude ligger Fænø Kalv. Og et eller andet sted lige bag den er Danmarks dybeste hul på 82 meter. Vi ved ikke, om vi kommer over det, eller hvad. Men nu går vi derudad. Og dernede, der ligger Kolding, som man kan se. Måske der. Kolding. Hernede er Trine lige ved at prepare the breakfast. Which is... Oh, what a surprise! It's muesli! What a surprise! Nå, men der var også lige morgenvaler, men de dykkede igen. Og vi skulle på vej hen mod Danmarks dybeste punkt. Jeg er 61 meter dyb lige nu. Og vi ligger her i Lillebælt. Fænø derovre. Fænø Kalven lige bagved os. Og nu 64 meter. Eller valer. Hvor inden skal jeg klokke hvad? Der? Okay. Nå ja. Små marsvin. Og nu er vi snart nede på 70 meters dybde. Og det bliver stadig dybere, og vi ligger vældig kystnært. Det er meget spændende, det er 70 meter. Og Lillebæltsålen står dernede med sine 82 meter. Ej, lige der. Lige tæt på den her. Nej, ja, der er valer lige ved siden af Blaatunge. Nej, vi elsker det. Vi kan godt lide valer. Vi kan godt lide dybder. Nu er 73,2, 3, 4, 5. Det er et rent jacques-pousteau. Det er et jacques-pousteau. Vi skal have en dykker i vandet. Okay, jeg er klar. Det er godt. I fører dig din latex-dragtskab. Er det godt? Hva? Vi bliver angrebet sydfra. Det gør vi bare. Mm-hmm. Jeg skal nok løbe. Nå, ja, ja. Det er nøjlighed, der ikke skader noget. Nå, men den er Bogø, og inde bag, eller det er Bogø, og inde bagved er Assens. Trine er tækkelig. Og vi sejler. Og nu vinker vi. Hey, San Bernardi. Vi hører 24-7. De snakker meget svensk i dag. Så er Bogø-færgen på vej til Assens. Og det lille Bogø-fyr. Jeg prøver lige at holde en grøn bøje op derude. Det kniver lidt. Men vi gør, hvad vi kan. Står derude.
vi er ikke helt til at holde op, men op, op. Og de der, de bruger lige lidt motor til at komme rundt. Det gør Blaatunge ikke. Ikke i dag. Jeg sidder Trine og holder vagt. Ja. Og vi skal jo dernede. Vi skal bare lige ud i nærheden af den bøje. Høj, det plejer videre af, det skal jeg altså. Helnes fyr! Sjældent. Vi sejler forbi Bjørneø, uden at gå i land. Og på bagsiden af Bjørneø, i forhold til hvad vi plejer. Men det er Bjørneø. Det er der City, og jeg kan se den klatterpind, vi har nede i lejren. Og Forborg derinde. Så laver Trine kaffe efter en dag med en 10-11 timer på vandet, hovedsageligt for sejl, dog det sidste stykke for motor og støttesejl. Helt svitset. Helt svitset. Og nu ligger vi for anker i Revkrog ved Korshavns i det sydfynske. Vi ligger på 4,5 meter vand. Derovre ligger A.P. Møllers kusines sommerhus. Jeg tror, det er kusine. Jeg ved det sgu ikke. Det tror jeg. Og derinde ligger stranden for de lokale. Vi har engang holdt 15 års jubilæum derinde for vores vikingeskib. Det var meget festligt, det var det, jeg lærte at lave jordovn. Okay. Hvad er det? Det er hvidløgsflager. Hvad er det der nede i gryden? Hvad er det der nede i gryden? Der er bacon og kylling. Og en lille smule kokosolie indtil videre, og nogle gode krydderier og... Så kommer der noget sol. Så kommer der nemlig champignoner i. Og spidskålsalat. Og salat. Og så laver vi herop. Ikke at forglemme. Kokosmælk. Og aioli. Vi laver aioli. En hel skål aioli. Pizzabrød. Og så stopper vi hele
skøje mig ned i nogle pizzabrød, vi har varmet på brødresterne. Så er det med festmiddag igen. Hvis vi lige kunne få noget fred der. Jeg ved ikke, hvem der larmer. Men derinde et eller andet sted i baggrunden, der ligger min tidlige arbejdsplads, Nyborg Søfartsskole og Fjælebroen. Og her ligger vi for anker i revkrog og laver mad. Og det er skønt. Og tændt. Og kysten derinde. Så nærmer etgrydsmaden sig sit slutstadie. Og vi mangler bare lige at lave pitabrød. Så er der sådan set ved at være... Det bliver så godt det her. Og aioli, den står derhenne i skålen. Det bliver... Vi gælder det. Ja. Gælder. Så slap vi sig af i revkrog efter middagen. Det er også slap vi sig mere af. Ja. Skal lige passe på øjnene, ikke klapper. Lige kan man bare kigge sådan. Så kan man jo nemt falde i søvn. Så har vi forladt revkrog. Så. Så vi ligger derovre. Dejligt at ligge på anker i nat. Vi har begge skidt på spanden. Det er vi glade for. Og nu, jeg lige ser, om jeg kan rejse mig op, sejler vi mod Langeland. Ja, Evo, det har du der. Ja, ja. Det er ikke Langeland. Destination Langeland. Og hvad vi ellers ser, det er sådan lidt hip som hap. Evo, dejligt. Freje. Så vi skal ind til Birkholm nu og igennem randen ved Birkholm. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg ved ikke, om man kan se det, men derude, der ligger alle de bevaringsværdige skibe på vej til Svendborg. Vi er på vej hen mod Birkholm i det sydfynske. Nu har vi lige taget genuen ned og startet motoren, fordi vi skal lige op ved Birkholm. Men også fordi... Prøv lige at se, hvad vi sejler ind i nu. Er det ikke bare lige nydeligt? Det er vildt, det. Tall ship race. Ej, race for bevaringsværdige træsker.
Vi lige blev overhalet af en Eagle 42, en rigtig flot båd. Og dernede, der toner Rudkøbing frem. Blaatunges hjemhavn for første gang i, jeg ved ikke hvad, nogle uger. Lang tid, en måned.
Men nu skal vi hjem og slå græs, som man siger. Og så mødte vi sgu endelig pakket i sin Bianca 27. Jeg har været en tur i Tyskland med slien. Fedt. Og vi er sgu ved at være hjemme. Herinde er Langelandsfestival. Og Strynøfærge. Og så har vi sgu Blaatunges hjemmehavn, Rudkøbing. Så nu er vi hjemme efter den første måned. Og så bliver vi lige hjemme 2-3 dage, og så sejler jeg afsted igen med ny besætning. Så ses vi igen. Og så er det farvel til Trine. Nu er vi hjemme. Hold kæft. Hold kæft, Trine. Blaatunge er hjemme i Rudkøbing. Vi ligger på vores plads,